rigtig eventyrstime. I denne serie finder du mange spændende historier og eventyr fra alle verdens lande. Fra alle verdens by, vi samles til et eventyr. Om skygge og gode dyr, om trolde og hekse, Om prinser og prinsesser. Hvis I vil blive, så skal vi give det alt, hvad vi vil have. Vandre i en solnedgang, flyve rundt i en luftballon. Hvis du er stille, ja helt nu så stille, begynder nu det nye eventyr. Nu kommer fortællingen om en hare, som snød en tiger. En fabel fra Korea. Der var engang en snu hare, der boede i skoven. Han lugter af lækkerier. Jeg har en idé. Ja, jeg sagde jo, at han var snu. Og forresten, der boede nu hyggelige tiger i samme skov. Men da tigeren åd alle dyrene i skoven fra venstre til højre, på den her måde var der ingen, der kunne lide ham. Ja, i lang tid havde tigeren forsøgt at få fat i den her hare. Det var sådan set hans favoritret, men det lykkedes altid haren at slippe væk. Denne her dag skal jeg æde dig. Du vil ligge lunt og godt i maven. Og vent, søde tiger. Jeg venter ikke. Sikke et problem. Hvad skal jeg gøre? Og hør her. Riskager. Det er godt. Jeg tror, det er bedre med 10 riskager i stedet for mig. Hvad synes du? Riskager var en af tigernes favoritretter. Så tigeren lavede altså et lille regnestykke i hovedet. Lad mig se. Der er kun 1 hare, men 10 riskager. Ja, vist. Jeg tager bestemt riskagerne. Har du bestemt dig? Sikkert? Løb nu ikke væk. Nej, selvfølgelig ikke. Tæl til 10, og så er jeg tilbage med riskagerne. 1, 2, 8, 9, 10. Her kommer jeg med de riskager, jeg lovede dig. De ser gode ud. Nej, rolig, tålmodighed. Og haren gjorde sig klar til at varme riskagerne. Det virkede, som om han morede sig, og med god grund. Haren ville give tigeren en lærestreg. Så er den klaret. Du har. Hvor sådan kan man æde de riskager? Lad mig se. Når du har talt til 10 gange, så tror jeg, de er lige præcis færdige. Ja, men så farvel, tiger. Ha' det godt. Og tigeren talte, som han skulle. Ærligt talt var han ikke så vild med matematik. Men i sådan et tilfælde her, skal man jo ikke klage, vel? Haren gemte sig i en busk og kiggede på, mens tigeren regnede, og tigeren syntes, at riskagerne så helt vidunderlige ud, som de lå der. 10, 1, 2, så er det regnet ud. Jeg klarede den! Jeg klarede den!
Det var uhyggeligt. Han havde et glående varmesten og havde brændt sig i hele munden. Og så kunne tigeren, der var kendt for at være en grovæder, ikke spise noget som helst. Det er rigtigt. Det gjorde så ondt, at han ikke engang kunne spise et riskorn. Men alle brændsår læges jo, og så begyndte jagten igen. Og til sidst... En kold vinterdag mødtes tigeren og haren igen, uventet ved søen. Og nu var det svært. Hvis man tænker på, hvad der skete sidst, spekulerer man jo på, om haren overlever. Aha! I dag så lover jeg ikke at snyde dig. Du kan få mig i dag, det lover jeg. Og jeg lover at smage godt. Hold munden, din dumme hare. Efter det, du gjorde mod mig sidst, så vil jeg bide dig i små stykker, før jeg hedder dig. Men jeg forstår så godt, at du er gal. Og jeg forstår også, at du i din vrede siger, at du vil æde mig, men det er bare synd. Det er meget synd. Hvad mener du? Må jeg ikke godt give dig 1000 fisk? Hvis jeg ikke får lov til det, så dør jeg af dårlig samvittighed over, hvad jeg har gjort. Hvad? 1000 fisk? Ja, rigtigt. Bare du gør præcis, som jeg siger. Kan du fange 1000 fisk smadret nemt? Så kan du æde mig, når du har ædt fiskene. Den grådige tiger var nem at overtale. Han bandt haren med et reb, sådan her. Nu kunne den ikke slippe væk. Og hvis tigeren kunne få 1000 fisk, så havde han mad til hele vinteren. Stil dig med ryggen til søen og stik halen ned i vandet. Ja, sådan, stå stille. Nu vil der mindst 1000 fisk bide på din hale. En smuk hale som din er uimodståelig. Uimodståelig? Det er... Så kom aften. Og dagen må have været koldere end sædvanligt. For der hang istapper fra træerne, og de gyngede i vinden. Men tigeren stod stille. Han ventede på 1000 fisk. I løbet af natten blev det koldere og koldere. Og så begyndte en glitrende ring at danne sig langs søens kyster. Det var is. Søen frøs til. Men da tigeren havde ryggen mod søen, kunne han ikke se det. Hallo, hare. Har jeg fanget 1000 fisk nu? Nej, ikke endnu. Men der sidder vel 100 stykker. Du skal være tålmodig. Isen lagde sig og blev tykkere. Men tigeren stod helt stille. Han ville jo fange sine 1000 fisk. Til sidst dækkede isen hele søen, og tigerens hale sad fast nede i isen. Jeg tror, det er fint nu, tiger. Du har nok fanget 1000 fisk nu. Hej, har jeg fanget dem? Det bliver altså tungt. Du må trække alt, hvad du kan. Tigeren syntes, det var mærkeligt, at det var så svært at få halen op. Men han troede jo, der sad 1000 fisk fast i den, og det forstod han jo godt, at det var tungt. Så han kæmpede og sled alt, hvad han kunne. Hvad har den dumme tiger i sin hale? Is, is. Hvad for noget? Hvad for noget? Nu forstod tigeren, at haren havde snydt ham. Men nu var det jo for sent. Nu kan du sidde der til foråret kommer, og isen smelter. Farvel. Så bed haren rebet over med sine skarpe tænder og løb sin vej.
Quack, quack, quack. Hey. Så en dag kom der en mand forbi og fandt den fastfrosne tiger. Og det virker jo lidt grusomt mod tigeren, ikke? Men sådan kan det gå. En gang for længe siden, i et land langt herfra, var der en kæde af glasbjerge, der glitrede i alle regnbuens farver. Og bag ved glasbjergene lå en glasskov. Og bag ved den lå drømmenes land, og der levede alle dyr lykkeligt sammen. I floden, der flød gennem dalen, var der vin, honning og mælk, og træerne var altid al slags frugt. Søen var fuld af laks og foraller, som dyrene let kunne fange. Alle de dyr, der boede i drømmenes land, levede et skønt liv. De levede side om side, helt uden problemer. Der boede også 2 små bjørne med deres mor. Er der ikke noget skæg, vi kan finde på os 2? Jo, her er lidt kedeligt i dag. Se. Du, hvad tror du, der er på den anden side af glasskoven? Fordi de altid havde boet i drømmenes land, forstod de 2 små bjørne ikke, hvor godt de egentlig havde det. Det er ligesom om, der findes noget endnu bedre, end man kan tænke sig på den anden side af bjerget. Ja, det er der nok. Jeg ville ønske, vi kunne gå over på den anden side og se, hvad der var. De var nysgerrige efter at se den store verden, men vidste ikke, hvordan de skulle få stillet nysgerrigheden. Så de 2 små bjørne bestemte sig for at tale med deres mor. Må vi ikke godt gå ud i verden? Hør nu, I 2. For os dyr er drømmenes land det bedste sted i verden. Mor, hvordan skal vi vide, hvad der er det bedste i verden, når vi ikke har noget at sammenligne med? Søde mor, mor, må vi ikke nok, mor? Bjørnene plagede længe, så til sidst var der ikke andet at gøre. Ja, så tager der afsted. Hurra! Jubi! Hurra! Og husk nu at opføre jer ordentligt, og aldrig skændes med hinanden. For dyr, der skændes med hinanden, kommer aldrig tilbage til drømmenes land. Forstår I det, små venner? Du skal altså ikke være bange, mor. Vi skændes jo aldrig, vel? Ja, det er da klart, mor. Det gør vi ikke. Og glem det endelig aldrig. Og så gik de 2 små bjørne ud af drømmenes land. Hey, hey! Bare de dog kommer sikkert hjem igen. Og så gik de 2 små bjørne dybere og dybere ind i glasskoven. De gik fra morgen til aften, dag ud og dag ind. De klatrede op på de høje glasbjerge. Der var det nær gået galt.
Og da de havde passeret bjergene, nåede de endelig frem til den store verden. Der var den mad, deres mor havde givet dem, altså også slået op. Den store verden var en vildmark, og slet ikke det, de havde ventet. Og hvad der var værre, det så ikke ud, som om der var noget mad. De 2 små bjørne gik omkring og kom til sidst til en flod. De begyndte med det samme at fiske. Det her var ikke som i drømmenes land. Hvad laver I her? Ja, de kan vel se, at vi fisker. Fisker? Så I fisker? I må være tosset. Jeg tror ikke, at fisken er så dumme, så de lader sig fange på den her måde. Hvis I vil fange fisk, så må I gøre sådan her. Se, fisk. Det tager sådan cirka 2 år at lære, hvordan man gør. Men hvis I fortsætter med at fiske på den måde, så kommer I aldrig til at spise fisk mere. Det er sikkert. De 2 små bjørne sprang i vandet for at prøve at fange fisk på den nye måde. Men det var ikke så let, som det så ud. Desperat prøvede de at få fat i en fisk, men fiskene grinede af dem, og det lykkedes dem ikke at fange en eneste. De kunne heller ikke få fat i deres yndlingshonning, som der var masser af i drømmenes land. Løb! Robin, jeg orker ikke mere. Jeg har ikke spist noget siden i morges. Men det er jeg da heller ikke. Jeg er så sulten, at jeg dør. Det var lige før, de begyndte at græde. Men netop da. Hvad er det? Det er en ost. Ja, der lå en stor ost. De 2 små bjørne blev meget glade og begyndte at dele osten. Vent lidt, bror. Hvis du gør sådan, så bliver det ene stykke mindre end det andet. Lad mig skære. Hvad for noget? Prøver du at få mere end mig? Det havde du tænkt dig, var? Og de 2 bjørne var lige mistænksomme. De troede begge 2, at den anden forsøgte at få den største del af osten. Nej, ikke der. Nej, ikke der. Mere til højre. Nej, det er her, synes jeg. Jeg er ældst. Lad lige mig ordne det. Bare fordi du er ældst, så vil du altid snyde mig. Lad mig dele den. Nej, det gør jeg. Tag det roligt, bjørne. Hvad skændes I om? Der stod et rævepar, som tilfældigt kom forbi. De små bjørne fortalte. Ja. Når det er det hele, lad mig dele den for jer. Vil de gerne gøre det? Men sørg for, at stykkerne bliver præcis lige store. Ja, det er ikke noget problem, det ordner jeg. Nu skal vi lige se. Nej, de er ikke lige store. Søde venner, jeg gjorde det forkert. Jeg prøver igen. Nej, hvad laver du? Lækker ost. Det ville være forkert, hvis den ikke blev delt i 2 nøjagtigt lige store stykker, ikke? Elskede, du er nok ikke så god til det her. Lad mig prøve i stedet, ikke? Jamen, det skal være rigtigt dengang, ikke, dame? Jo, det skal nok gå. Det lover jeg. Så, hvad siger I så? Jamen, nu blev det her mindre. Det er måske, fordi kniven er sløv, hva'? Hvad tror du, skat? Det var ikke så godt. Se, de er jo ikke lige store. Det var da mærkeligt. Men det er virkelig en god ost. Nå, nu må jeg prøve igen. Det skal jo gå retfærdigt til for de stakkels små bjørne, ikke? Helt rigtigt, ja. Lad mig nu prøve. Se her. Hvad synes I nu? Lige store, ikke? Vær så god. Nej, hvor er det lille.
Og efter dette forsvandt rævene. Bjørnene åd de små stykker ost og indså, at de var blevet snydt af rævene. Det hele er din skyld, at vi er blevet snydt. Hvorfor det? Det er din skyld, at det skete. Det er... Hvad for noget? Nej! Vel eller ej? Au! De tænkte på, hvor stor osten havde været, og hvor små bidder de var endt med at få. Og de blev mere og mere gale. Nej. Se. Netop, fordi de havde glemt deres mors råd og var begyndt at skændes, kunne de aldrig mere vende tilbage til drømmenes land. Og det hjalp ikke lige meget, hvor meget de fortrød. Nu var det for sent. Men siden den tid har de to bjørne altid været venner. Og de er altid i selskab med hinanden. Men man siger, at de aldrig så de smukke glasbjerge eller drømmenes land igen. Aldrig, aldrig, nogensinde. Her kommer sagnet om den listige prærieulv. Der var engang lige for foden af nogle bjerge en by, hvor der kun boede dyr. Og en dag gik en godtroende and, som ellers boede oppe i bjergene, ned i byen for at købe salt, peber og kaffe. Nede i byen så anden en slange på en plakat, og nedenunder stod der, denne morder er efterlyst. Anden turde ikke blive i sådan en uhyggelig by, så den skyndte sig hjem. Men på hjemvejen, der skete der noget forfærdeligt. Hjælp mig ud! Hvem er det? Her, under stenen, mand! Under stenen, det er mig! Luk mig ud! Ja. Hey, flyt stenen hurtigt! Stakkels dig. Jeg skal da nok se, hvad jeg kan gøre. Tag mig ud! Den rare and huggede en gren af med øksen og stak den ind mellem klipperne. Men stenene var alt for tunge. De flyttede sig slet ikke. Hey, skynd dig nu! Mit liv ligger i dine hænder. Prøv at hvad der kan, mand! Ja, jeg gør jo alt, hvad jeg kan. Hey, kom igen. Læg kræfterne i, du. Altså, det går ikke. Ja, måske. God idé. Hey, hvor skal du hen? Oj. Jo. Au. Det gik. Til sidst flyttede stenen sig, men dyret, som anden havde arbejdet så hårdt for at redde, var... Du er jo... Ganske rigtigt. Jeg er den frygtede morder. Selv når jeg græder, bliver de stumme, og de gyser, når de hører mit navn. Klapperkaj, det mig. Anden rystede af skræk og kunne knap røre sig, men han vidste, at han måtte løbe for at redde livet. Tak for det, du reddede mit liv, lille and.
Ja, det vil jeg aldrig glemme. Jeg skal videre nu. Ja, farvel. Vent. Løb ikke så hurtigt. Hvad har du i posen, hva'? Salt, peber og kaffe. Glimrende. Krydderier og kaffe. Hvad mener du? Vil du æde mig? Selvfølgelig. Jamen, det er uretfærdigt. Uhyggeligt. Uretfærdigt. Hey, hvad er det, der er så frygtelig uretfærdigt? Jeg er jo sulten, lille ven. Forstår du ikke det, var? Du skal ikke være bange. Jamen, sagen er jo den, at jeg har reddet dit liv. Du skal jo takke mig. Og så siger du, at du vil æde mig. Det er forkert. Det er uretfærdigt. Uretfærdigt. Nå, jeg kan ikke forstå, at du ikke ved, at en god gerning skal straffes. Det er sund fornuft. En god gerning skal der belønnes, ikke? Hvad siger du, Osman? Jeg ved snart ikke. Se nu bare på mig. Jeg arbejdede så hårdt, jeg kunne for min herre. Og selvom jeg sled hårdt, klagede jeg mig aldrig. Tiden gik, og jeg blev ældre og ældre, og til sidst orkede jeg ikke at arbejde så hårdt mere. Og hvad gjorde min herre så? Han gjorde mig væk. Efter alle de år med hårdt arbejde, så stod jeg der uden andet end min slidte krop og mine stive led. Man skal ikke gøre gode gerninger, for man får kun utak for det. Det er derfor, den fattige aldrig har det godt. Og derfor, at jeg har så travlt, selvom jeg er så gammel. Nå, jeg har travlt, virkelig travlt. Hørte du det? Lige mine ord. Og nu, overgiv dig til mig. Nej, vent. Det ordner sig. Der må være en løsning. Vi spørger hinanden. Atju! Nå, så det kan vi. Nok! Nå, jeg har fået nok! Hvad synes du, Tyr? Hvad er rigtigt? Lad mig fortælle, hvad jeg har gået igennem. Jeg har arbejdet hårdt for min herre, og selvom jeg altid fik det tungeste arbejde, klagede jeg mig aldrig. Årene gik, og jeg blev gammel og svag. Og hvad tror du, min herre gjorde? Han begyndte at give mig lige så meget god mad, jeg kunne æde. Ja, der ser du. Du fik din belønning, ja. Nej, du tager fejl. Hvad? Jeg forstod, hvad min herre tænkte. Han fedede mig op for at æde mig. Jeg blev nødt til at løbe for livet. Og det er derfor, jeg er her. Man skal aldrig gøre gode gerninger. Man får bare utak i løn. Nu er det nok. Jeg har fået nok. Ja, den, der gør en god gerning, er dum. Og nu til mit gode måltid. Man tager lidt peber, og så... Atju! Atju! Nej, stop. Vent lige lidt. Atju! Nu venter jeg ikke mere. Jeg har jo allerede saltet og peberet dig. Men hjælp! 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 Hvad laver I? Hjælp mig! Klapperkaj vil æde mig. Hør lige, det er min middag, så flyt dig. Altså, både Osman og Tyrene havde herrer, som udnyttede dem. Men lad os lige spørge den her præriulv. Ja, præriulven. Sådan en type. Når man siger, det ikke er det samme som mig. Søde, giv mig en chance til. Nå, ja, men det bliver den sidste. Spørg ham. Og så spurgte anden præriulven. Præriulven tænkte godt og grundigt over problemet. Ja. God idé, ja. Jeg takker. Da anden reddede slangen, hvordan så den så ud? Helt præcis. Jeg kan ikke udtale mig, før jeg ved nøjagtigt, hvordan det gik til.
Ja, nu skal du høre her. Og så gik de alle tre tilbage til stedet. Nå, hvor lå slangen, da du kom forbi? Noget i den her retning. Nej, ikke sådan. Nu kan jeg jo komme ud selv. Nå, sådan her så. Hey, nej, du masser mig. Undskyld, nå. Var det sådan her måske? Var det præcis på det her sted? Ja, lige præcis. Jeg kan slet ikke røre mig nu. Nå, ikke. Slet ikke. Nå, så tager vi stenen og lader den ligge der og... Hvad? Hey, skal du snyde mig, Ulv? Slip mig løs. Ja, Klapperkaj. Du sagde, en god gerning ikke giver andet end utak. Hvad tror du så om en ugerning? Hey, slip mig løs. Præcis som jeg synes, en god gerning skal belønnes, ikke? Så anden blev ikke et af Klapperkaj. Han takkede prærieulven rigtig pænt, og så begyndte han at gå hjem. Men... Anna, vent, du sagde før, du havde salt og peber og kaffe med dig. Sagde du ikke det? Jo, og temmelig meget tilbage, tror jeg. Det var godt, for det giver jo et lille pif, ikke? Eller... Hvad? Og lidt kaffe efter maden, det er jo godt, ikke sandt? Ja, men hvad nu? Nu kommer jeg. Nej, vent. Stop, hjælp. Hey, stop her. Nej. Jeg kommer efter dig nu. Nej. Vent. Ja. Og det er sådan, vores historie slutter. Ingen ved rigtigt, hvad der skete med anden prærieulven eller Klapperkaj. Og tror du på, at en god gerning altid lønnes med utak? Nej, det tror du ikke på, vel? Og nu kommer den gamle hund, en saga fra Tyskland. Der var engang en bonde og hans kone, der boede på landet i Tyskland. De havde ikke noget let liv, men de arbejdede meget hårdt og levede lykkeligt. Der boede også en hund på gården. Han hed Sultan, det samme som en tyrkisk hersker. Og præcis som mit navn var han stor og stærk og mægtig og klog. Men han var blevet meget gammel og var begyndt at miste sine gode evner. Nej, du. Vi må gøre det. Men skat, det er jo grusomt. Nej, det skal gøres. I morgen, der skyder jeg Sultan med mit gevær. Han er jo ikke til noget mere. Men skat, han har arbejdet så hårdt for os meget længe. Kan vi ikke beholde ham, til han dør? Du forstår det ikke. Har du set ind i hans mund for nylig? Han har ikke en tand tilbage. Der er ikke nogen tyv, der bliver bange for ham mere. Han gør ingen gavn. Hvad er der? Sultan troede, det var hans sidste dag. Han var så ked af det, så ked af det. Han tænkte så godt om, og så bestemte han sig for at gå fra bondens hus. Ja, vel, ja, jeg forstår. Ja, mennesker er onde. Man kan ikke stole på nogen af dem.
Hvad er der, hva'? Nu skal du tænke dig om. Vil du virkelig bo hos menneskerne? Okay, den ordner jeg. Jeg har en super idé. Gør nu, som jeg siger. Næste dag var bonden og hans familie oppe meget tidligt. De var ude at arbejde ved solopgang, ganske som sædvanligt. Jeg gad fest, hvad der sker, for hun er meget urolig i dag. Ja, nu starter forestillingen. Ja, ulven var klar i kulissen. Han kom præcis, som han havde lovet Sultan. Han havde en plan klar. Ulven! Min baby! Sultan! Sultan, vi stoler på dig, Sultan. Søde Sultan, red vores baby. Den ser jo ret lækker ud, men jeg har jo lovet dig den. nej. Lille baby. Tak, søde Sultan. Tak, Sultan. Sultan og ulvens plan lykkedes. Nu kunne de selvfølgelig ikke skyde Sultan. Han kunne bo i huset, så længe han levede. Men så en dag. Nå, du gør det godt. Jeg tænkte, at jeg måske skulle have en belønning, eller måske en lille får kunne jeg tage. Hvad forstår du, at det er hårde tider i øjeblikket, ikke? Så du skylder mig en tjeneste, ikke? Sultan vidste ikke, hvad han skulle gøre. Ulven havde jo reddet hans liv. Men han var jo trods alt vagthund. Og han kunne jo ikke lade nogen af fårene blive dræbt. Så Sultan besluttede, at han ikke ville hjælpe ulven. Når ulven kom og angreb flokken, ville han sætte sit liv på spil for at beskytte fårene. Næste dag holdt Sultan ekstra godt vagt ved fårene, og netop ved solnedgangen kom ulven. Det er mig. Hvad er der? Kom bare ind, kammerat. Det her glemmer jeg ikke, Sultan. Det skal hævnes. Glem ikke det, du. Den sårede ulv var meget, meget bred på Sultan. Han skrev et brev til Sultan og udfordrede ham til duel. Ja, nu skal vi se her. Den gamle sultan. Ja, tag en sekundant med. Det bliver en duel 2 mod 2. Slut, underskrevet ulven.
Tag det her med til Sultan Gris. Ja, det skal jeg nok. Mester, han fik brevet. Han siger, han kommer til duellen. Det var da godt klaret af mig, ikke? Var det ikke? Ja, Sultan. I aften skal jeg lære dig din hund. Så kom duelaftenen. Sultans sekundant var en trebenet kat, som boede i nærheden. Men den her kat kunne lyde ligesom et forfærdeligt uhyre. Men kunne de nu overvinde ulven med det her? Nej, de er ikke. Du er sen på den, Sultan. Du kommer måske ikke. Hvad er det for en lyd, vi hører? Kan det være en trold? En trold? Jeg er ikke bange for en trold. Ikke bange? Nej, vi er ikke bange. Nej. Sultan, har ingen var? Og en mus? Øj, de besvimede alle tre, og den sejrende sultan tog sig af deres skader. Ulven var flov, fordi han havde været fej, og da han tænkte sig om, bad han om forladelse, og lovede, at han aldrig mere ville prøve at tage bondens får igen. Og nu skal bonden og hans familie igen på arbejde. Jeg håber, de får lov at leve i fred og lykke længe. Og her kommer sagnet om ulven og gedekidene. Der var engang en gedemor og hendes 7 gedekid. Første kid, andet kid, tredje kid, fjerde kid, femte kid, sjette kid. Hvor er det 7. henne? Ja, han er her. Han er bag ved en busk. Det 7. kid var meget lille, men meget sød. Alle kidene var søde og kvikke og rare. Også den mindste. At lege skjul er den mindste speciale. Han er jo så lille, at han kan gemme sig under en sten. Under en paddehat. Eller i en kasserolle. Og kun den mindste kan stå på et åkandeblad, når de leger i dammen. Han lytter til sin mors vuggeviser, når han sover i sin lille kurv om natten. Det bliver dejligt vejr i dag. Gedemor skal ud og købe ind. Inden hun går, så siger hun til sine børn. Hør nu her. I må ikke gå ud af huset, mens jeg er væk. Og I må ikke lukke op for nogen. Der kan komme en farlig ulv. Næh, hvad er en ulv, mor?
En ulv har en uhyggelig stemme. Det lyder nærmest som en storm. Og så har han sorte poter, ikke? Eller hvad? Ja, så husk ikke at åbne for nogen med sorte fødder. Og husk, hvad jeg har sagt, ikke? Ja. Så gik mor ud for at handle, sikker på, at alt ville gå godt i huset, mens hun var væk. Men en led type havde set, at mor gik fra sine børn. Fint, min lykkedag. Hun gik ud, så får jeg sikkert 7 kid til frokost i dag. Kidene havde det dejligt og legede og mærkede ikke, at ulven lurede på dem. Nu skal I få. Det er mor, drenge. Jeg er hjemme. Det er mor. Kom lige og hjælp mig. Nej, det er farligt. Kom, her. Det må du ikke. Nej, der er noget galt. Skynd dig at lukke op, min ven. Nej, det lyder forkert som en ulv, en uhyggelig stemme. Uhyggelig stemme? Hvem våger at sige det var? Ulven havde hørt, at mørke stemmer kunne blive lysere, hvis man spiste lidt kridt. Så det gjorde han. Men husk, det gælder kun for ulve, så hvis du spiser kridt, så får du bare mægtig ondt i maven. Så det skal du ikke prøve. Ja. Og ulven skyndte sig tilbage til huset. Så er jeg her, drenge. Det er mor. Mor, jubi, luk op. Ja, du gør det, ja, godt. Men der er noget galt. Se de sorte fødder. Det er ikke mor, hun har ikke sådan nogle sorte fødder, nej. Luk op hurtigt, det er mor. Nej, det er det ikke. Mor har ikke sådan nogle sorte fødder. Fødder? Pokkers også. Og ulven tog lidt mel fra et bageri og dryssede det på hænder, på fødder og i hovedet. Det er mor, drenge. Det lyder ligesom mor. Ja, det gør det. Ja, jeg tror også godt, nu kan vi godt. Jeg har købt alle jeres livretter. Ja, og se også fødderne. De er hvide, ikke? Jubi, det er mor. Mor! Nå, godt du kom. Godt du kom hjem. Det er mig. Hjælp! Kidene forsøgte at gemme sig, men de var lidt for store. Og hvem skal vi så tage? Kom nu her, du lille ven. Kom nu her, lille ven. Så ulven nåede alle kidene. Nu måtte han vist lige tælle.
Jeg må lige se, har jeg virkelig et dem alle 7? På en måde virker det, som om jeg mangler en. Lad mig se. Der var vist en der. Der var nummer 2, og nummer 3, 4, 5, 6. Vent lidt. Det var 6. 1, 2, 3, 4. Hvad er klokken? Hvad? Den er 4. 5 derhenne. 6 og 7 dernede. Jo, jeg har spist hele 7. Det tror jeg. Jeg tror. Ulven blev let narret af den lilles kneb. Drenge! Hvor er I henne, drenge? Mor er kommet hjem. Mor! Hvor er alle de andre? Ulven, hold dem! Ulven! Jeg gemte mig i uret. Se, mor, der ligger han. Hent en saks og en nål. Ja. Så, mor, her er jeg igen. Ja. Nu skal jeg have alle mine børn ud. Mor. Ja. Godt. Har du set det? Gedemor åbnede ulvens mave, og alle 6 kid hoppede ud. Og så fyldte hun ulvens mave med sten og syede den sammen igen. Ulven havde været sulten længe, men nu sov han mæt hele natten. Da ulven vågnede næste morgen efter sin lange søvn, følte han sig tørstig og gik til en brønd for at drikke noget vand. Men han kunne ikke holde balancen med alle de tunge sten i maven. Han faldt ned i brønden og druknede. Nu da ulven var død, kunne kiddene lege trygt igen. Vent lidt. Den lille. Hvor er han hen? Ja, nu ved I, hvor han er. Han leger glad i græsset mellem blomsterne. Yo, it's the Mario Brothers. And plumbing's the game. Found the secret water zone while working on the drain. Lend the princess a hand in the mushroom land. Join the action with the plumbers. You'll be hooked on the brothers. Now, Evil Koopa and his troopers are up to misbehaving. They kidnapped the princess. Mushroom land needs saving. Abusing and confusing. Everybody discovers they can't help but be hooked on the brothers. The bird's a word, well a bird. Bird is a word, well a bird. Well a bird is a word, well a bird. The bird's a word, well a bird. Well a bird is a word, well a bird. Baby, min kære baby, hvor er du altså sød? Hey, hvad er det, du laver, dit fjols? Du er ved at drukne mig. Mor, han sagde mor. Mor, du er da ikke min mor. Nej, nu kommer vi aldrig til at redde Champ. Han var den sødeste lille champion, jeg har kendt. Luigi, vi kan ikke stoppe nu. Husk din blinkslade. Hvordan kunne jeg glemme det? Hold fast i snoren, ellers bliver du skyllet ud. Nej, hvis kummen er fyldt, træk i snoren. Pasta power! Kom on, Ultot. Du kan sagtens gøre det. Pasta power! Mamma mia!
Mario, det er en bombe. Jeg troede, vi fik modstand. Nej, Kong Krut må have fundet ud af, at vi er her. Pas på! Der kommer en hel her af Kong Kruts bomber. Hey, hør, det summer. Det må være et bistad i nærheden, og hvor der er bier, er der honning. Propfuld lækker honning. Hey, bier! Hey! De der bier, de er onde! Til angreb, bier! Åh, nej! Hey, tag den her i bibæsler. Ja. Hey, pas på! De kommer tilbage! Nu kan jeg sprede al min ondskab over hele Gravelot! Ham Cooper, han er en fedtprop i glædes nældemsrør. The brothers!